Klokken er 8 om morgenen, og vi er på vej til dagens første job. Hver morgen underviser vi engelsk på Vocational School for personer med handicap. Om eftermiddagen kører vi igennem byen for at tilbringe tid med blinde børn. Mange af disse børn er ikke kun blinde, men har også et andet handicap. Og vores weekender bliver brugt på at have det sjovt med en gruppe børn, hvor mange af dem er forældreløse, mens andre er efterladte. Men de fleste er fra fattige familier, som ikke kan forsørge deres børn med hvad de behøver. Vi er frivillige, som arbejder hos Father Ray Foundation i Thailand. I over 40 år har Father Ray Foundation været med til at forsørge de her børn, de her studerende, med et sikkert sted at leve, nok at spise og uddannelse. Men arbejdet her i Pattaya kan kun fortsætte med din hjælp. Mit navn er Nikolaj. Mit navn er Hiren. Vi er frivillige her på Father Ray Foundation. De her børn og studerende har brug for din hjælp. For at lave en donation, venligst gå ind på den danske Pattaya Fonds hjemmeside. Hvis du har lyst til at sponsorere en af vores børn eller studerende, så gå venligst ind på Father Ray Foundations hjemmeside.